Please note that this video has spoilers for the subject. Olsen-Banden nummer 11. Olsen-Banden overgiver sig aldrig. En titel, der bliver modsagt, før Norge dukker op på skærmen. Egon overgiver sig ved slutningen af det indledende kup, og igennem resten af filmen bliver det yderligere modsagt. Det indledende kup er et af de mere unikke af slagsen i hele serien. For at nævne én ting, så ser vi ikke banden i de første adskillige minutter. Ikke før, at døren er blevet låst op af Lego. Og det er selvfølgelig den anden grund til, at det er et af de mere unikke. De bygger en fint designet lille maskine i Lego. Godt ingeniørhåndværk. Og denne lille anordning kan ikke bare køre hen ad gulvet. Den kan bestige trapper. Og endda bevæge sig hen til døren efter trappen. Få strukket en arm op til selve låsen på døren og låse op. Og det er en herlig lille scene. Den er fremragende i sin, i virkeligheden noget store simplicitet. De låser op for en dør, og det bruger de så denne lille maskine til. Det indledende kup er på et Franz Jäger, og de snakker om, at de regnede ikke med, at der ville være flere, og at disse firmaer jo slet ikke ligger inde med kontanter nu om dagen. Det siger Egon altid. Men, som Egon forklarer, og som vi lige har set, det er et gammelt firma. Vi ser skiltet, jeg tror det var 1908, at det er etableret, det her gamle firma. Vagten er en gammel herre. Det er meget traditionelt, og denne ældre direktør, han hader checks, computer og alt den slags. Og Kjell går fra det ene øjeblik at være fuldstændig beroliget til at gøre store øjne og gøre Egon opmærksom på, at han tror, at han har set direktøren. Det er ham op på væggen. Det må være noget med en fødselsdag. Næh, der står et årstal efter der står et start og et slut årstal. Han må være død for nylig. Det må være sket lige for nylig, for Egon vidste det ikke. Og på det, i dette øjeblik har publikum selvfølgelig regnet ud, hvad det vil vise sig, når Egon får åbnet pengeskabet. Og vi det går også op for banden ganske kort efter. Der er en god kort overførsel fra, at vi ser den nye direktørs billede hænger op på væggen, til at vi ser ham komme kørende i bilen. Han er arbejdsnarkoman. Den gamle chef, det er jo fyraften, så tager man hjem. Man har arbejdet hårdt hele dagen. Nu holder man fast, men ikke med ham her, den nye, den unge karrieremennesket, den nye generation af direktører. Så han kommer kørende, han opdager den rude, de har skåret op for at komme ind. Og vi klipper tilbage og ser pengeskabet, og det er selvfølgelig fyldt med, hvad jeg tror er mikrofilm og aktieopgørelser. Noget i den stil.
Egon overgiver sig, og efter de indledende rulletekster får vi så endnu en af de af variationerne på Egons velkomst, når han kommer ud af fængslet. Bilen er der, som den skal være, men han havde forventet, at Kjell og Benny ville stå og flage for ham. Han kommer hen til bilen og får øje på Benny, der ligger og sover. Der er en cigar, men den er så godt nok knækket i Bennys lomme. Og så kort efter får Egon at vide, hvad det er, der foregår. Yvonne har dem igen på hårdt arbejde. Og det er jo det her med, at han har været inde 9 måneder, så han ved selvfølgelig ikke, at Fie er åbenbart blevet gravid ganske kort før, ganske kort efter, at Egon kom ind og sidde, og nu kan det være hvert øjeblik, at den lille kommer. Lille kæg. Nå nej, det kunne jo i hvert fald være, det ville blive en pige. Kæl bliver igen og igen skudt ned af Yvonne. Den her gamle vane med, at begge forældre helst vil have, at barnet, i hvert fald barnbarnet, bliver af deres eget køn. Som sædvanligt er det menneskelig svaghed, der gør, at forskellige ting går godt for banden og nogle gange galt for dem. Og i det hele taget er der masser af eksempler på det. De formår at stjæle en tank under en meget røgfyldt rygepause. Det er kriminalassistent Jensens stolthed, kriminalassistent af første grad. Det er hans stolthed, der gør, at de formår at stjæle den tredje kopi af planen. Og Kjells korte, meget korte, forståeligt korte karriere som pressefotograf er meget komisk. Og Jensen er så stolt, at han ikke engang stiller spørgsmål over, hvorfor de ikke bliver og skriver den artikel, som de skulle få skrevet om ham. Og pludselig er de ikke komister og talentløse. Nej, de er for en gang skyld meget fornuftige. Det er ikke ligesom de her andre medlemmer af pressen, der blandt andet, som om det ikke var nok, skrev chefens navn med F. Alle nu ved, at det staves med PH. Andre eksempler på menneskelig svaghed er, at de bryder ind i EF's hovedkvarter, tror jeg det var, ved hjælp af, i Bruxelles, ved hjælp af et pornoblad. Og en sømandsballon. Fordi disse hedenske ting, som man jo sagtens kan få andre steder i verden, er jo ikke noget, disse katolske herrer må, og Kristus han kommer lige, han bliver lige vendt om, så kan han jo ikke se, hvad der foregår. Så er det jo i orden. Og musikken, mens sømandsballonen bliver opdaget, og efterhånden som vagten nærmer sig, er fabelagtig. Også det, at den begynder at spille langsommere, da sømandsballonen bliver pustet yderligere op, end hvad der er meningen, kort før den sprænger. Og igen får vi de her store øjne, denne gang på vagten. Dette er, efter min mening, en af de lidt mindre, men værdige af de gode af Olsen-Banden-filmene, af de bedste af Olsen-Banden-filmene. Den mangler bare
noget, man sådan virkelig kan pege på som noget virkelig fantastisk, og som virkelig noget der er mange gode ting, men der er ikke rigtig en, som bare hiver den helt op på samme niveau som de andre. Igen, uden at det er stadigvæk en af de bedste. Og personligt synes jeg, at tanken, selvom der kommer ganske sjove ting ud af den, er en smule overdrevet. Det er næsten som om, at de var ved at løbe tør. De ville gøre det stort, men Balling og Bas, men de gik en lille smule for langt. Det føles lidt for bombastisk, lidt for amerikansk til filmen. Blandt de fantastiske ting i filmen, eller de virkelig gode ting, er, at de ved hjælp af en telefonboks 2 minutter og 43 sekunder og adgang til, hvilket de også får ved hjælp af telefonboksen, adgang til sikringskassen, skabet, formår at stjæle det rigtige regnskab fra et dansk firma. Og den hvidhårede kvinde gør endnu en kort dukker op igen, ganske kort, med et meget velplaceret spørgsmål til Benny. Hvad foretager de dem egentlig herinde? For hvordan kan det tage så lang tid? Han skynder sig at skubbe hende ud, lukke døren efter sig. Døren går op igen, hiver hende ind, peger, taletid 3 minutter. Og han er så ivrig over, at det nu er gået bagefter, at han viser, se, stopper og siger 2 minutter og 43 sekunder. Og han får skubbet hende ind i telefonboksen. For nu har hun jo, nu er der plads til hende derinde. Og hele opsætningen af den sekvens er glimrende. Vi ser, hvor mange sekretærer og des lignende, der arbejder i firmaet. Vi ser direktøren på vej ud, og det lykkedes lige for... Der bliver slukket for strømmen, og Egon får placeret sig, gemt sig i garderobeskabet. Så skal lige undgå hånden, når den kommer ind efter hatten. Og direktøren holdes hen med en telefonopkaldning. Egon får... Ja, Egon får skjult sig. Der bliver ringet til herren, der arbejder der. Og Kjeld, som har kæmpet sig op af trapperne, får pillet ved et af håndtagene på stolen. Så da han sætter sig ned igen, glider det hele vejen, og Egon får fuldstændig frie hænder til at snuppe de ægte regnskaber. Det er igen Danmarks fremtid, der står på spil. Meget ligesom i Olsen-Banden går i krig. Og denne gang er det så vores fremtid i EF. Og om vi skal være medlem af EMCA. Og da det
da det ikke bliver til noget, er den røde kuffert lige pludselig ubrugelig, og der flages, for vi er glade, vi kan godt lide vores uafhængighed, og det er værd at fejre. Og vi får flere hentydninger til 2. verdenskrig, da Egon vender sig mod familien Jensen og Benny og annoncerer: "Dette land er for lille til mig. Gør med det, hvad I vil." Rengøringsvanviddet af ministerens kone er også en god sekvens. Og vi har igen det her ganske menneskelige. Det er fuldt ud forståeligt. Hun er alene for længe. Og hun har kun så meget at lave. Men ministeren er aldrig hjemme. Så hun er alene. Hun har allerede gjort rent. Så tager man lige en lille snaps for. Fordi man er jo så alene, og man savner et eller andet, og så dulmer man den med en snaps, og jamen, man kunne selvfølgelig godt gøre rent igen, og så pludselig er hun altså derude, hvor hun har decideret rengøringsvanvid, og det kan jo selvfølgelig udnyttes. For en ting er at ringe på, og så er der ikke nogen. Det er jo, det kan man ganske kort distraherer hvem som helst med. Men selvom hun ikke kigger efter det, undgår hendes øjne ikke at få øje på skoddet og de to brugte tændstikker. Og så får den dørmåtte ellers en ordentlig omgang. Og da hun så kommer ind igen og synes, nu må det være til en snaps til. For der er kommet meget energi i, jamen så er der lige pludselig nuller med. Og så skal der jo støvsuges. For det kan jo ikke hedde sig. Og da banden er på vej ud igen, ud til den medbragte dørmåtte, for ellers ville hun jo med det samme få øje på, at de havde været der, hvis de ikke tørrede fødderne ordentligt af, inden de gik op. Der er Benny den sidste, der skal ud, og hun opdager hans sko. Og uden at tænke over, hvorfor der står sko i stuen, så får hun jo øje på, de skal pusses. Det er frygteligt, som de ser ud. Så hun griber skoene. Benny får løftet sig, så han ikke kan ses. Og hun pusser dem energisk. Og han formår at snige sig ud forbi hende. Og så får hun den snaps. Og det gjorde godt. Og Benny er kun glad for det. De har ikke været pusset i 11 år. Dette er en af de adskillige film i serien, hvor man forsøger at slå Egon ihjel. Han ved for meget. Så bøffen Ove Verner Hansen, en mand, der er barnlig i den stolthed, han tager i sit arbejde, i sin dygtighed. Han må erhverves til at sprænge Egon i luften. Og her har vi igen det meget menneskelige, fordi Benny kan godt bytte om på ledningerne, så
Werner Hansen sprænger sig selv i luften. Hvilket selvfølgelig bliver opdaget af ja, den unge herre, som plejer at blive næsten sprunget i luften. Hans navn undslipper mig med dette. Krummes far. Og vist nok også Thors stemme i Valhalla. Han ser det, men det er ikke sikkert, det generer ham, fordi han er jo vant til at blive næsten sprunget i luften. Men ja, Benny får byttet op på det, og for at få tid til det, så er det jo nødvendigt, at bøffen har travlt med noget andet, og han bliver irriteret over, at Holm Hansen, mener jeg, det var sekretær, tror jeg det er, bliver over ved Olsen i så lang tid. Og hvorfor gør han det? Jo, det er shit. Han er ikke vild med det her. Det var han heller ikke, da Holm Hansen sagde det over telefonen, at han ved for mig. Han ved for meget. Skal af med ham. Han dummede sig jo ved, at igen den menneskelige svaghed, Egon er stolt over, at han er så ned på det. Han ved, hvad der foregår. Ham kan man ikke løbe med hjørner med. Så da det endelig er, at Egon skal springes i luften, der vil sekretæren selvfølgelig undskylde og forklare, det er jo ikke noget personligt. Han er sikkert en meget elskværdig herre. Og det er jo selvfølgelig også på grund af, at det går ham så meget på, at hans reaktion igen er meget menneskelig. Og Egon brager sig ind, uden at tænke over, at så vidt sekretæren ved, er han blevet sprunget i luften. Som han tror, han har set et spøgelse og besvimer. Og så kommer politiet. For eksempel. Pludselig. Og undskyld mig, Egon i hans travlhed med at undskyld mig, gemme sig. Glemmer, eller efterlader tasken i fuldt udsyn på midt på skrivebordet. Og Jensen ved jo, at han genkender dokumenterne med det samme, så han lader ikke pressen for nys om det. Og det var jo klart det rigtige. Ministeren roser jo hans konduite. Egon har fået finere vaner i fængslet ved samvær med disse direktører og på dette management-kursus, hvor manipulationen var et af hovedfagene. Han drikker øl af glas, og han hælder ganske langsomt og forsigtigt. I Bruxelles, i lufthavnen, er der jo det glimrende moment, hvor Kjeld fuldstændig uden at have forstået, hvad der egentlig foregår, at de skal flyve frem og tilbage og så videre. Han køber kagerne i meget god tid, og de render rundt med den, og jamen så, okay, vi efterlader den her. Vi kommer tilbage den vej alligevel. Og hvad sker der et sådan sted, når en mindre beholder efterlades. Selv dengang, så er det 79. Den mistænkes jo for at være en bombe, og pludselig går alarmerne, og der er bevæbnede herrer, der gemmer dem ud derfra. Og så kommer Ole Marie. Ham, der styrer Ole Marie, gør tegn. De er klar over, at nu skal den sprænges. De
springer ned på gulvet og flødekagerne mases til weekendkandidat. Flere instanser, flere små momenter med tanken fortjener at nævnes. Den får en parkeringsbøde af en meget utilfreds Arthur Jensen, som kort undrer sig over, hvor sætter man sådan en fast på en tank. Og først kort efter, da han er på vej væk, stopper han egentlig op og tænker over, ja, det jeg har nok aldrig set, jeg har nok aldrig set en tank der før. Det var alligevel usædvanligt. Kjeld og hans kærlighed til sin familie, hans iver efter at se lille Kjeld med det samme. Yvonne må jo endelig indrømme, at det blev en dreng. Den distræte jordmor har fuldstændig glemt den eneste oplysning, hun kom for at aflevere. Så Kjeld forlader dem. Det er hundehovedet. Benny minder Egon om, at han render ingen steder. Men hov, det er topnøglen, de skal bruge. Den ligger jo i Kjelds taske. Benny følger efter ham ud til Valby Fødeklinik og kommer relativt hurtigt, men selvfølgelig ikke hurtigt nok efter Egons mening, som sidder og kigger meget utålmodigt på uret, ud med tasken, eller en jordmortaske i hvert fald. Og først da de er ude ved tanken, kigger de og opdager, jamen det er en almindelig jordmortaske. Men heldigvis for dem er en fødetank, tror jeg det hedder, i stand til at åbne en tank. I've reviewed other parts of this series, the links are in the description box. Please rate and comment, and hey, if you like this video, that subscribe button's just waiting for you to click it.